Når der er valg tirsdag den 19. november, så får du to stemmesedler. En til kommunen og en til regionen. Jeg hedder Sofie Hestrup Andersen, og jeg står i spidsen for Socialdemokratiet i håbet om at blive den næste regionsformand i Region Hovedstaden. Regionerne er utroligt vigtige, for det er dem, der har ansvaret for vores sundhedsvæsen. Det er altså medarbejderne i regionerne, der sikrer en ordentlig og ensartet behandling til alle. Jeg mener, at du som vælger har to muligheder – den ene vej, hvor der bliver mere privatisering og brugerbetaling på lægebesøg, og hvor du bliver reduceret til at være kunde i en butik, hvor hospitalerne og lægerne de slås om dig, fordi du giver penge i kassen. Eller den trygge vej, hvor at vi kæmper for lige adgang til sundhedsvæsenet, og hvor du mødes med respekt og omsorg, når du engang har betalt din skat. Hvis du stemmer på mig og socialdemokratiet til regionsvalget, så går din stemme til den trygge vej uden eksperimenter med vores sundhed. Her er tre grunde til, hvorfor en stemme på mig giver mere tryghed. Jeg kæmper for et stærkt offentligt sundhedsvæsen med lige adgang for alle. Det skal ikke være pengepungens størrelse der afgør, om du får en god behandling. Kvaliteten i behandlingen skal være højere. Der skal ikke være patienter på gangene. Det er uværdigt. En moderne psykiatri for uanset om du er ondt i sindet eller ondt i ryggen så skal du have lige god behandling. Derfor skal ventetiderne på undersøgelser og behandling ned. Resultatet er et stærkt offentligt sundhedsvæsen, hvor vi udvikler frem for at afvikle, og hvor vi hele tiden tænker nyt for at finde nye løsninger på at sikre dig den allerbedste behandling. Det er mere modigt og mere menneskeligt.